Welcome to Summoner's Rift. I once had peace. I will surrender. Seconds until minions spawn. Fuck, show knock in there. Let's go out there. Yeah, skal du lige have en assist på den der til at starte med? Hvad? Ja, må jeg gerne. Jeg har valgt forkert skill. Du har da ikke night i det mindste. Ja, jeg har ikke valgt burnout. Har du ikke boxes eller hvad? Hva? Du ikke tage det? Du ikke shaker? Ah, nej, jeg er Dragon Lady. Ah, oh, nice. Det er lige den lille shaker-skin, dengang jeg kiggede på den. Ja, det gør faktisk lidt. Den der, hvad hedder den? Ja. Hvad har du taget? Jeg har taget min den der orb-ting. Hva? Orb, den der giver mig liv. Singularity. Tak. Starter du lige med Ignite der? Ja. Er der en chance for, at de faktisk er gået ned på den? Om det er, hvis du kan sustain den deroppe, så har vi en kæmpe fordel med mere XP, sådan level 5-10 stykker, så har vi ret meget mere end dem. Han flashede ud af min E, så var han død, hvis han ikke gjorde det. Oh, nice. Jeg sad lige. Johnny, kan du holde den? Så jeg er godt nok presset, må man sige. Johnny, jeg kan godt give dig en blå, hjælp med en blå, hvis det er. Jeg kan gøre noget nu her. Ja, det er fint nok, du står ved tårnet. Den må gerne tage næsten alle kivsene. Bare flagspil, det er det vigtigt. Morten. Blå. Åh, det kunne være sygt. Jeg løber derinde nu. Loco. Der er ikke noget mana, så du bare... Det er godt nok lige før det her, det bliver for farligt heroppe. Hvis han pusser minions ned lidt for hurtigt. Psykodens tak. Look at people! Jeg kan ikke rigtig lade frem at få. Ej, du skal heller ikke frem, du skal blive i dit tårn. Jamen, jeg får ikke noget XP her. Du får fuld XP, når du står der. Gør det. Tårn, det tager ikke en skid XP fra dig, Johnny. Nå, nej, men det er bare hernede. Mindesten, de er ikke fremme, mens det er tower, der får dem. Nej, men du får heller ikke expand, når de dør jo. Så længe de ikke nakker sin egen, så får du stadigvæk expand, når de kommer ned. Jamen, det er fordi mindesten, de står på tower her. Det er bare lidt bange for, at den får for meget damage taget. Hvad snakker du sammen med XP for? Jamen, det er jo damage. Kæft, det er sygt, jeg har blå herinde, mand. Okay, nu kommer der gang. Tak, Johnny. Tak for SS.
Det er jeg slet ikke lade til. Nej, det kan jeg godt se. Hvor er det henne, han er? Ja, han er sgu nede ved mig, jeg er ved at dø ham. Nede i bot, eller hvad? Eller hvor er du? Jeg er i midten, Johnny. Jeg sagde det fra starten af, at jeg begynder at rage, så er sådan nogle fucking små ting. Han er lige gået ned, så, fordi han har ikke været væk ret længe der. Johnny. Ja. Når han er SS, så kommer han og ganger andre stadig også. Jamen han har været kun ud af skærmen kort, fordi jeg har... Ja, tak. Okay, der er SS, der er SS her igen, Morten. Ja, der har du været længe, Johnny. Nå, nu er han her igen, Altså, du kan godt se, hvad jeg mener, ikke? Nej, Johnny, fatter ikke din fucking troll point. Skal du ikke bare lade mig sige? Det er ikke noget med troll. Med det samme, at forsvinde ud af min skærm, så skal jeg åbenbart til Johnny, han er inden 10 sekunder, så det skal godt hurtigt. Jamen, Morten, jeg har ikke... Nu er det SS igen. Nu er det SS. Johnny, stopper du med det fucking troll? Nej, men jeg kan ikke forstå, hvordan jeg skal sige det. Det er faktisk SS. Johnny, det er SS. Morten, jamen, det ved jeg godt, men det er det, jeg siger. Jeg kan ikke se det hele tiden. Johnny, har du hørt det eventyr, bullen kommer? Morten, han er jo tit ude. De er jo tit ude. Der er begge to SS. Men når du sådan kan gætte, nu må han nok måske snakke ned med Morten, så siger du bare SS, jo. Jamen, det har jeg jo svært ved at vurdere, hvordan han... Det er altså meget svært, fordi jeg skal stå og blive presset så langt tilbage, jeg ikke kan se skærmen deroppe. Det er fint, Johnny. Ja, det er bare fordi, jeg er ret. Nu kan du ikke tage det. Du er ikke en skid ret, du siger SS, når de var væk et halvt sekund. Ja, Morten, det er fordi, at før, det var for at prove et point, at jeg kunne ikke se det, Morten. Så du troller, selvom du sagde, ikke troller. Fedt. Jeg giver op, Morten. SS midt, Johnny, for det ville jeg ikke høre det. Det gælder ikke mening, det du siger. Det gør det jo tydeligvis, jeg prøver at prove et point, at jeg kan ikke se, når Johnny, det du har glemt at sige SS to gange, og så skal du ikke prove en point. Morten, jeg har nemlig ikke glemt at sige SS. Jeg siger ikke SS, fordi jeg ikke kan se det. Nu er der for eksempel væk hop igen, men det kan være, at de står lidt længere op. Det kan du ikke se, eller hvad? Men det kan være, at de står lidt længere op. Så siger du SS, selvfølgelig. Ja, det vil jeg også gerne gøre. Jeg vil bare ikke bare, se... Prøv at se, nu er han er her igen. Der var så ikke SS, nu dør jeg for eksempel. Det var der SS. Bare så vi kan gange en af dem, så kommer op nu. Ja, skal jeg virkelig det? Jamen, hvis jeg kan holde ham, så dør han. Ja. Han bliver da fucking dum. Fuck, han er dum. Yes, kom så. Oh yeah! Ej, det røg hul! Jeg håber, I fandt ud af, hvad der for jeg fik ingen ting. To kills. Ja, men jeg fik ikke noget assist boost. Hvor var du så henne? Jeg stod ved tower, for jeg havde en bar. Jeg kunne ikke gøre noget. Der er SS midt, SS bund. Er der ikke nogen, der siger noget? Nå, det er åbenbart ikke. E2, I måske vildt tror jeg var i gamle, ikke det bare? Nej, det er... Jeg callede inden vi startede spillet, så valgte du, at du ville spille. Kan jeg ikke ligesom tage mig af. Morten, han har bare hate, når han spiller mig, uanset hvad. Det er også fordi, du sidder og troller hele tiden. Nej, jeg troller fandme ikke den her gang, Morten. Du har lige indrømt, du trollede lige for 5 sekunder siden med nej, det der med SS. Morten, nej, det gjorde jeg ikke, Morten. Det kan vi ved. Så får vi ikke noget at snakke, for det gjorde du. Okay. Sagde jeg, trollet? Du sagde faktisk, at du trollede før. Ja, men nu kan jeg ikke huske, at han er glemt igen, jo. Jeg har det på video. Jeg har det på video, så det kan vi gerne høre. Vi ser bare videoen igen bagefter. Og tak for SS, fucking idiot, mand. Johnny fucking med helvede, mand. Jeg skal ud af Skype. Fuck ja, mand. This power I cannot control. You have been slain.